som københavner har jeg jo haft det en del svært de sidste par dage. Der har været et kæmpe opgør mellem københavner og jøder. I aften, der skal det endelige opgør simpelthen stå til. Og vi har snakket med jøden, og han er klar på at rap battle mod København himself. Dem, der ikke kender jøden, han er en legende inden for rap battlens kunst. Han er simpelthen professionel rapper. Jøden har stjålet min frisyre. Skal vi lige have det sidste billede, inden jøden han bliver lagt ned fuldstændig i en rap battle? Lav lige noget larm, hvor Simon Bang og Michael Jøden! Er du klar til at forsvare Jyllands ære? Dit emne er magi. Ejo, hvad kan I lide? Michael Jøden kommer med en smule magi. Jeg er den lokale tryllekunstner. Øllen forsvinder, lige når jeg bunder. Hey, jo, det er svært at sige. Jeg kan hælde og hælde magi ind i min mund. Hvad kan jeg lide? Min øl, den er 90,10%. Jeg vil ikke være bekendt på at sige, det er sjovt. Hvis han skulle rap, kunne han ikke engang få en fucking plov. Du kan ikke repræsentere i den her skov. Jeg siger bare, jøgerne her. Hvad for en skov, den med bøgetræer. Pur! Dit emne, Simon, ja, er husdyr. Yo, jeg tror, at jeg er den eneste bro, der kan sige en ting om den der yo. Bro, jeg vil sige en ting om husdyr. Det er manden, han har fucking på styr. Hver gang manden træder på scenen, så han fucking ligesom en fucking vej. Jeg træder pinden. Ha, okay, okay, hvad så? Kan I forstå, hvad jeg selv sagde? Nå, okay, vi bliver ved rap-battle her. Okay, mandens hat, den er sådan en idé. Ha, okay. Åh, Simon Bang! Er du klar, Michael Jøden? Emnet er behåring. Hey, jeg elsker boss bitches som Helle Thorning. Michael Jøden har dårlig skæg behåring. Yo, jeg vil flække min æg, men Michael Jøden han gør ikke for skæg. Hey, jeg er heller ikke en rigtig nia. Det er derfor, jeg kompenserer. Hey, vil du sund, og jeg lækker end dig? Du er hård ligesom mig. Hvad var mit emne? Jeg var ved at... Og det er derfor jeg siger, næste gang er nogen de troede at jeg var Morten. Siger jeg, Michael Jøden kan kun få skæg på vorten. De gror lige ud af næsen, jeg laver hente hår. Og det er derfor jeg siger, du kyssede hende i dag, jeg knæppede hende i går. Vi skal have afgjort den her battle mellem Jylland og København. Emnet er kage, her er Simon Bang. Okay, yeah, yeah, ha. Yo. Yo, ha, ha. Jeg siger Nick og Jay, de har kun en dag tilbage. Men okay, lad mig fucking bage den kage. Ha, men okay, skal vi høre jeg og sag. Manden han står lige der, han står der uden at flage. Ingen problemer, manden han har viser sine emblemer. Okay, MC Fight Night. Okay, jeg viser ingen fucking pride. Jeg bliver ved med at udvise mit sind. Ingen problemer, jeg vil gerne få de ting herind. Men okay, min ovn den ringer. Jeg tror kagen, den er færdig. Ah. Hvis I synes, at det var Simon Bang, der vandt, så skal I lave alt det larm, I overhovedet kan lige nu. Hvis I til gengæld synes, at det var Michael Jøden, der vandt, så skal I lave alt det larm, I overhovedet kan lige nu. Den er hermed afgjort. Der er intet at gøre. Jylland har desværre vundet. Det vil jeg ændre om.